skal ikke tale sådan til mig. Det vil jeg ikke finde mig i. Jeg er Johnny Beck. Hvem i helvede er du? Du er ingenting. Du har aldrig udrettet noget som helst, og det kommer du heller aldrig nogensinde til. Det er mig, der er Johnny Beck. Og I skal ikke sidde og grine af mig. Det er jer, der er til grin. Små, ynkelige mennesker, der ikke har noget andet at tage sig til, end at sidde her og glo. Og I dømmer mig. Fuck yeah! Fuck yeah! Fuck yeah! Fuck yeah! Fuck yeah! Fuck yeah! Fuck! Fuck!